Velkommen til et nyt afsnit i vores serie, der står skrevet, hvor vi er i fuld gang med at gennemgå Johannes evangeliet. Vi er kommet ind i den sidste uge af Jesu liv. I Johannes evangelium, det 13. kapitel, læste vi sidste gang om, hvordan Jesus han elskede sin egne ind til det sidste, om hvordan djævelen han skød en tanke ind i Judas, i hjerte, at han skulle forråde Jesus. Og hvordan Jesus han rejser sig op og vasker fødderne for sine disciple. Han gør det som et forbillede for at vise dem, at når han er taget bort fra dem, så skal de tjene hinanden, de skal elske hinanden, og de skal leve sammen i kærlighed og i fællesskab, hvor ingen skal løfte sig over de andre. Det er ikke et udtryk for, at Jesus er imod lederskab. Tværtimod, for han siger, I kalder mig herre og mester, og I har ret, for jeg er det. Men det er en, en form for lederskab, hvor der ikke er tvang ind over den enkelte, som det heller ikke, var det i, heller ikke er det i i Guds orden. Han har skabt mennesket i sit billede. Han har ret til at kommandere rundt med mennesket. I stedet for så tilbyder han mennesket at vandre på sin vej. Men mennesket må selv vælge, om det vil gøre det eller ikke. Når Jesus han har gjort det, så øh, taler han til dem om, at, øh, at han elsker dem. Han taler til dem om, at han har udvalgt dem. Og han taler igen til dem om, at der er en, som vil forråde ham. Når de ser der ved aftensmåltidet, og Jesus han siger, at en af jer vil forråde mig så er det, at Peter han, øh, nikker over til den disciple, som Jesus elskede, og siger til ham, spørg ham om, hvem det er, der skal forråde ham. Den disciple, Jesus elskede, øh, han bliver ikke identificeret, men vi tror, at denne disciple er Johannes selv, ham, som har skrevet evangeliet her. Han holdt sig tæt på Jesus, han lænede sit hoved op ad Jesus, ved det sidste påskemåltid. Han var den, der sagde lige ved siden af Jesus, han var i hans nærhed. Og når Peter han nikker over til ham og siger, spørg ham af, hvem det er, der skal forråde dig, så visker Johannes til Jesus ved påskemåltid, og så siger han, hvem er det her? Hvem er det, som forråder dig? Og der er det, at Jesus han siger til ham, det er ham, som jeg giver det stykke brød, jeg nu døber. Så tager han brødet og døber det og giver det til Judas, Simons søn, Iskariot. Og da han havde fået det, for satan i ham. Og Jesus siger til ham, hvad du gør, gør det snart. Efter at han havde fået det stykke, gik han straks ud, og det var nat. De andre disciple, de hørte ikke denne samtale mellem Jesus og Johannes, for Bibelen siger, at de forstod ikke, hvad det var, der foregik, og da Jesus han sagde til Judas, hvad du gør, gør det snart, og han rejste sig op og forlod rummet der, så tænkte de andre, at nu gik han ud for at købe brød, fordi det var ham, som havde pengepungen. Så de hørte ikke, hvad Johannes og Jesus de snakkede med hinanden om. Men øh, Judas, han kom hen til det punkt, hvor Satan for i ham. I begyndelsen af kapitlet, der læser vi om, at Satan havde indskudt en tanke i ham. Han fik en idé, en tanke, som han begyndte at lege med, som han lukkede op for, om at han skulle forråde Jesus. En tanke om, at han ovenikøbet, når han forrådte Jesus, måske kunne få penge ud af det, og øh, måske hans logik var denne her, at eftersom så mange af jøderne nu var imod Jesus, og øh, mange troede med at slå ham ihjel, og de ledte efter Jesus også, så tænkte han ved sig selv, at det er uundgåeligt, at Jesus kommer til at dø snart. Så når vi alligevel ikke kan forhindre det i at ske, Jesus taler også selv om det hele tiden. Han siger jo selv, at jeg skal dø snart. Så når jeg alligevel ikke kan forhindre det, det kommer til at ske, så kan jeg lige så godt få noget ud af det. Den menneskelige hjerne er ekspert i at finde den slags undskyldninger til at blive et redskab i den ondes hånd. Men når man er blevet en undskyldning og har givet den undskyldning en gang for meget, så kommer man derhen til, hvor man til sidst mister kontrollen. Og satan får i ham. Nu har han ikke længere bare påvirket af djævlen, men nu er han faktisk besat af djævlen. Og djævlen får ind i Judas, og fra det øjeblik af, så er ham og Judas blevet et. Jeg ved ikke, om du kan forestille dig det der her, men når Jesus han sidder der sammen med sine disciple, så øh, er Johannes tæt på ham, men lige over på den anden side af bordet, der sidder Judas, og djævlen er far i ham. Og nu sidder Jesus til bordet sammen med djævelen selv. Og stadigvæk så er den frie vilje til stede, men Judas han er nu kommet så langt ud, hvor han faktisk til sidst mister kontrollen over sig selv. Sådan er mennesket, og det er ikke noget, vi kan gøre ved det. Handling og årsag, de følger hinanden. Og hvis et menneske tilstrækkeligt mange gange vælger det, som er forkert, vil det til sidst kalde det forkerte for rigtigt. Det ses i alle vegne omkring os. Et menneske, som foretager en overtrædelse af en eller anden art. Den første gang, det skal til at foretage den overtrædelse, så er det med bævende hjerte og med rysten, fordi der er en ryst i mennesket indre, den kaldes samvittighed, som advarer mennesket og så siger, at det, du skal til at gøre nu, det er ikke rigtigt. Hvis vi bare skubber det til side, fordi vi har så meget lyst til det, og så gør det alligevel, så opdager vi det, at næste gang vi gør det, bliver det lettere og lettere og lettere, og for hver gang vi gør det, bliver det nemmere og nemmere. Til det til sidst næsten føles som om, at hvis jeg ikke gør det, så handler jeg forkert. Nu er lys blevet mørke, sandhed er blevet løgn. Det er en proces, som uundgåeligt finder sted i et hvert menneske, og som vi ikke kan gøre noget ved andet end at komme til Gud og bede om, at han må få lov til at oplyse vort hjerte, så vi igen kan begynde at genkende sandheden. Det er derfor, Jesus han siger, at I skal forstå sandheden, Guds ord, Guds åbenbaring, og sandheden skal sætte jer fri. Vi har nogle eksempler i det gamle testamente på mennesker, som netop handlede på denne måde her, som øh, for, mig bliver, for, mig bringer det mig hen til det punkt, hvor jeg tror, at når Bibelen siger, at menneskets indre er så dybt, hvem kender det? At når Bibelen siger, at menneskets hjerte er bedragerisk frem for alt, at så får jeg en voldsom respekt for, øh, at jeg skal passe på at træffe de rigtige beslutninger på de rigtige tidspunkter. Og ikke bare tænke ved mig selv, det betyder ikke så meget, om jeg springer lidt ved siden af, fordi at øh, i det øjeblik, jeg gør det, så har det også konsekvenser med sig. Vi har en beretning i 4. Mosebog om hvordan Israel er på vej igennem ørkenen ind i det løftesland, land, som Gud havde lovet Abraham, at han ville give ham. Og da syndeskylden var blevet fuldmoden blandt de folk, der boede der, og Gud ikke længere ville tillade det under at ske, som skete i landet, så sagde han, nu er tiden kommet, for hvor I kan drage ind i landet. Og, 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 og Joshua og Moses øh, var dem, som skulle føre folket ind i landet. Og på dette tidspunkt, så mens de drager hen for at komme ind i landet, så er der en, en konge som hed Balak, som øh, ville forhindre Israel i at komme ind i landet. Så han sendte nogle af sine ansatte høvdinge, regerings af afsted til en profet, som hed Bileam, fordi denne Bileam var kendt for, at alt, hvad han profeterede, også kom til at gå i opfyldelse. Så han sendte disse folk hen til Bileam og bad Bileam om at komme og forbande Israels folk for ham for han tænkte, at hvis jeg kan få profeten til at forbande folket, så vil folket lide nederlag, og jeg vil vinde. Han vidste også, at Biliam var meget glad for penge. Det var åbenbart almindeligt kendt. Så han gav sine høvdinger og embedsmænd en god sum penge med og sagde til Biliam, disse penge skal du få, hvis du gør, hvad jeg beder dig om. Her har du så forbindelsen over til Judas, for også i Judas liv var det penge, som styrede ham så kraftigt, at kærligheden til penge fik ham til at forråde Jesus. Når disse høvdinger og embedsmænd kommer til Bileam, så siger Bileam til dem, bliv her, så skal jeg spørge herren af, hvad han vil, for jeg kan ikke profetere imod Guds vilje. Han var en profet, som lyttede til Gud, og når Gud talte til ham, så sagde han det samme, som Gud sagde. Og det er den eneste måde, at sande profetier kan gå i opfyldelse på, det er ved, at mennesker de ikke opfinder noget selv, men de hører fra himlen. Så han gik op, og han bag til Gud, og Gud talte til ham og sagde, hvad er du kommet her for? Og han siger, jeg er kommet, fordi at øh, der er nogen, der beder mig om at forbande Israels folk. hvor til Gud siger, at det folk er velsenet, og det må du ikke forbande. Næste morgen så kommer Bileam ned fra bjerget igen, og så siger han til øh, høvdingen og embedsmændene, øh, Gud værger sig ved at lade mig rejse sammen med jer. Så jeg sagde jo til jer, at jeg var nødt til at sige, hvad herren han sagde, så er I nødt til at tage hjem igen. De tog hjem igen. Men Balak sendte nu en ny gruppe mennesker afsted til Biliam. Endnu mere ansatte mennesker. Nu var det udenrigsministeren og, og, og de allerøverste ministre, som blev sendt afsted. Og endnu flere penge fik han også med for at lokke Biliam til at komme og forbande Israels folk. Bileam siger, når de kommer til ham, jeg har jo sagt til jer, jeg kan ikke gøre andet end, hvad Herren siger til mig, men nu skal jeg spørge Herren af en gang til. Der er flere ting i det, i den beretning der, som får det til at skure i ørerne på mig. For det første, når Bileam han kommer ned, om, ned fra Guds nærhed, efter den første nat, så siger han, Gud værger sig ved at give mig lov til at rejse med jer. Hvis jeg skulle oversætte det til almindelig dansk, så ville det betyde, hvis I spurgte mig af, og hvis det stod til mig, så vil jeg hellere end gerne drage med jer. Den pose penge, I har der, den gør, at jeg har nok til resten af livet. Jeg behøver ikke at tænke på at arbejde mere en eneste gang. Jeg har mere end nok til mig og alt, hvad jeg har lyst til i resten af livet. Så står det til mig, så gik jeg med jer. Men Gud giver mig ikke lov. Det er Guds skyld alt sammen. På den måde så viser Bileam jo, at Guds hjerte og hans hjerte ikke slår i takt med hinanden. Det Gud vil, og det jeg vil, er ikke det samme. Men da jeg har respekt for Gud, så er jeg jo nødt til at bøje mig under ham. Jeg kan godt forstå, at David han siger i den første salme, velsignet er den mand, som ikke går efter gudløsesråd, råd, står på synders vej eller sidder i spot og slag, men som har lyst til herrens lov og grunder på hans lov både dag og nat. Og så siger han, han bliver som et træ plantet ved begge, bærer frugten til rette til bladene, visner ikke, og alt, hvad han gør, for han lykke til. Han siger, det menneske siger han, han har sin lyst til Herrens lov. Han har lyst til at gøre Guds vilje. Han har lyst til, at det som Gud repræsenterer, og det som Gud er, at det skal han også gøre. Fordi det menneske har fået en åbenbaring af, at Gud er god, at Gud er lys, og at Gud er kærlighed. At leve i fællesskab med ham, at leve efter hans lov, bringer godhed, lys, kærlighed, sandhed ind i mit liv og dermed ind i den verden, som omgiver mig. Men i det øjeblik, jeg begynder at tvivle på, at Guds lov er god, i det øjeblik, jeg begynder at tvivle på, at Guds vilje er god, så egentlig ville jeg godt gøre det på en anden måde, men jeg er jo nødt til at gøre, som han siger, fordi han er jo trods alt Gud. Ser du, det var Bileams holdning. Når de så kommer tilbage til ham anden gang, og siger til ham, vi har endnu flere penge med til dig, så siger han, jeg skal igen spørge Gud af, men bliv nu bare her natten over, mens jeg går op og spørger Herren af. Jeg ved ikke, om du selv kan høre det, men hvorfor skulle man spørge Gud om noget, som Gud allerede har svaret på? Han har jo spurgt Gud af én gang. Han har fået et klart svar fra Herren, gå ikke med dem. Og nu går han hen og spørger af én gang til. Det religiøse menneske, mennesket som ikke lever livet i fællesskab med Gud, men bare har en hel masse bud og regler? Er det mennesker også, som prøver på at tviste Guds arm rundt på ham og tvinge Gud til at gøre noget? Når Bileam spurgte Gud om, hvad det var hans vilje anden gang, så spurgte han ikke Gud af for at få at vide, hvad det var Guds vilje, men han spurgte Gud af for at prøve på at tvinge armen om på ryggen af Gud og overbevise Gud om, at måske skulle vi gøre tingene anderledes. Det minder mig mest af alt om en, en, mor, der er i supermarkedet med sin lille treårige søn. Og sådan han siger til mor, mor, jeg vil godt have noget slik, og jeg vil have det nu. Jeg vil have det, og jeg vil have det, og jeg vil have det. Og stort set alt, hvad de kommer forbi i supermarkedet, det vil knække den her. Og mor siger, nej, det får du ikke. I næste sekund lyder der et regel, som kan høres i hele supermarkedet. Wow! og den lille dreng, han ved lige nøjagtigt, hvordan han skal vride mors arm nu, og prøve på at få mor til at gøre noget for ham, som mor hun egentlig ikke har lyst til. Rigtig mange forældre, de giver op over for deres børns skrigen, og de siger, ja, jeg kan det ikke være anderledes, og så giver de dem alt, hvad de beder om. Men det er ikke med deres gode hjerte, og det er ikke med deres gode vilje, og det er ikke fordi, de mener, at det er godt for barnet heller. Den måde var det, at om kom til Gud på. Den måde er det faktisk mennesket kommer til Gud på. Dig og mig, når vi begynder at spørge Gud om ting er ok, som vi godt ved, han siger ikke er ok. Vi kender hans vilje, og alligevel spørger vi ham om den, fordi vi tænker, at måske kan vi få ham til at skifte mening i vores situation. Men fordi Gud er fuldkommen i godhed og fuldkommen i sandheden, så skifter han selvfølgelig aldrig nogensinde mening. Og alligevel underligt nok, så siger Gud til Biliam efter denne nat, så siger han, okay, siger han til Biliam, hvis du vil gå med dem, så gå bare med dem, men du må ikke sige andet end det, jeg siger til dig. Så blev Biliam jublende lykkelig. Han sprang ned fra bjerget, og lykkelig kom han til embedsmændene og høvdingen og sagde, ja, yeah, Gud har givet mig lov til at gå sammen med jer. Det retoriske spørgsmål lyder så, mente Gud, hvad han sagde? De fleste vil selvfølgelig sige, ja, selvfølgelig mener Gud, hvad han siger. Men i dette tilfælde, så må svaret være et absolut nej. For der står i næste vers, at da Bileam drog med dem, blev Gud meget vred. Øh, I ordspråkens bog står der et sted, at Gud han siger, svar toppen efter hans toppelighed, svar dorn efter hans dårskab altså. Hvis et menneske ikke vil lytte, så jap med dem. Det er nøjagtigt, hvad Gud han gør i denne situation. Han siger med andre ord til Bileam, imellem linjerne, så siger han til Bileam, du ved jo godt, hvad der er min vilje, men hvis du absolut vil, så har du jo din fri vilje, så gør lige nøjagtigt, hvad du vil. Så Bileam, han gnider sig i hænderne, og så drager han afsted. Det er i denne situation, at en af de mest underlige beretninger af hele Bibelen forekommer. En beretning, som gør, at mange tænkende mennesker siger, at Bibelen kan ikke være sand, for det kan simpelthen ikke lade sig gøre. Du skal bare huske på det her, at Gud jo er skaberen af himmel og jord, og for ham er ingenting umuligt. Øh, når Bileam begynder at drage afsted sammen med disse folk her, så rider han på sit æsel, Og herren han sender en engel ned for at stande til Bileam. Det viser jo tydeligt, at Gud ikke mente, når han sagde til Bileam, at han kunne få lov til at tage afsted. Men at han bare lod Bileam få lov til at gøre det, hans forhærdede hjerte sagde, han ville gøre. Og tre gange står englen i vejen for Biliam og hans æsel. Første gang, så vi æslet ud på marken, og Biliam slår det. Anden gang, så er det ikke så meget plads, og æslet går tæt op ad muren, og, og Biliams ben bliver skrabet på muren. Han bliver vred på sit æsel og, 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 slår det endnu en gang. Og tredje gang, så har England stillet til et sted, som er så trangt, at nu kan æslet ikke komme udenom England. Og det betyder, at hvis han går ind i England, så vil Biliam og æslet også dø. Bileam bliver afsindig af raseri. Han springer ned i æslet og slår på det, fordi det ikke vil gå videre frem. Der er det, at æslet vender sit store, kloge hoved rundt op mod Bileam og ser på ham med sine store, kloge, brune øjne og begynder at tale til ham og sige til ham, hvorfor slår du mig? Bileam, skulle man forvente, ville blive fuldstændig borte af sig, ude af sig af overraskelse. Øh, er det et æsel, der taler til mig? Men Bibelen siger faktisk, at Biliam han talte til æslet som den mest naturlige ting i verden. Og svar æslet tilbage igen og så siger, jeg slår dig, fordi du tre gange har gået uden for vejen osv. Øh, hvor til æslet siger til Bileam, plejer jeg at handle på den måde? Og så er det næsten som om Biliam vågnede op, han vidste ikke, at han havde så klogt et æsel, men øh, han begynder at sige nej. Så åbner Gud hans øjne, så han ser englen stå der med et draget svær, og han forstår, at hvis jeg bare var gået lidt videre nu, så ville jeg have været død. Så han blev faktisk taknemmelig til sit kloge æsel, fordi det havde standset der. Og Gud siger til ham, at jeg har standset dig, fordi du er gået afsted imod min vilje. Så endnu en gang, så er det jo sådan, at hvis du ved, hvad der er Guds vilje, så er det utrolig vigtigt, at du begynder at gøre det. For hvis du fortsætter med at gøre det, der er imod Guds vilje, hvis du fortsætter med at gå din egen vej og ikke adlyde Guds stemme, så sker der en proces i dit indre menneske, hvor du langsomt bliver forhærdet, hvor dit hjerte bliver hårdt, og din evne til at høre fra Gud bliver formindsket, og din mulighed for at leve et liv i fællesskab med Gud bliver mindre og mindre og mindre. Bilærm efter det, der er sket. Jeg ville jo have forventet, at nu vågnede han op og sagde, ups, jeg tror, jeg er på den forkerte vej. Jeg tror heller, jeg må komme hjem. Et æsel har lige snakket til mig. Jeg har lige set en engel. Gud har tydeligt talt til mig om, at det der ikke er hans vilje. Jeg tror, jeg må skynde mig hjem. Ikke bilærm. Bilærm havde noget, der drev ham, der var langt stærkere end kærlighed til sandhed, kærlighed til retfærdighed. En længsel efter penge, rigdom og magt, som gjorde, at han sagde til Gud: Hvis du har noget imod, at jeg drager med disse folk, så tager jeg hjem. Men hvis du ikke har noget imod det, så fortsætter jeg med at gå med dem. <laughs> Hvordan kan man tale på den måde, hvis det er dig imod? Kunne Biliam om være det mindste i tvivl om, hvad der var Guds vilje? Mit svar er: selvfølgelig kunne han ikke det. Men mit svar er: samtidig, det var han. Han var fuldstændig, absolut i tvivl om, hvad det var Guds vilje. Det viser mig bare, at når et menneske begynder at lege med sin egen sjæl og begynder at lege med sandhed, så leger han med nogle ting, som er utrolig følsomme. Og har man leget lidt for meget med sandhed, så mister man evnen til at skælne sandhed og løgn fra hinanden. Det var det, som skete med Bileam, og nøjagtigt det samme skete også med Judas. Når satan får i ham under aftensmåltid, han var kommet hen til et punkt i sit liv, hvor han ikke længere kunne skælne sandhed og løgn fra hinanden. Det er en guddommelig lov, det er en lov, en, som, som en fysisk lov, om du vil det, at dine handlinger, dine valg, har konsekvenser med sig. Hvis du vil vælge det, som er velbehageligt for Herren, så vil du opleve, at Gud han kommer til dig, og hans nåde begynder at overstrømme dig. Hvis du vil vælge det som er sandhed, uden at have en forudindfattet mening eller plan allerede, så vil du opdage, at Guds kærlighed kan komme til dig, og Gud kan nå dig og elske dig. Uanset hvor du er, uanset hvad du har gjort, uanset hvad du har oplevet. Jeg siger uanset hvad du har gjort, og uanset hvad du har oplevet, fordi der er nogle mennesker, som faktisk har oplevet, at Gud har talt til dem, og som har haft et intimt fællesskab med Gud, men som så er faldet ud af det på grund af livets omstændigheder og ting, som skete, ting, som tog kontrollen fra dem. Jeg har en hilsen til dig fra Gud. Det er aldrig for sent at vende om. Det er aldrig for sent at vende om. I Norge, hvor min kone kommer fra, der har de nogle fjellregler, nogle bjergregler. En af de vigtigste af dem, det er, at det ikke er for sent at snu. Det er ingen skam at snu. Det er ingen skam at vende om. Det er et klart bud fra Gud til dig i dag. Det gør ikke noget, hvis du vender rundt og kommer tilbage til Herren igen. Ikke bare, det gør ikke noget, men det er heller ikke for sent. Jeg tænker på en mand som Samson, som du måske har hørt om som var en mægtig herrens tjener, men som så faldt i synd på forskellige måder, og det endte med, at de stak hans øjne ud. Og så vendte han sig alligevel tilbage til herren på sine aller sidste dage og vandt en mægtig sejr for Guds rige. Guds nåde er så stor. Og det, som står i begyndelsen af Johannes 13, han elskede sine egne i denne verden, og han elskede dem ind til det sidste, det gælder jo også for dig. Det sidste er ikke nået endnu. Det er et punkt, hvor, hvor Gud han har opgivet dig. Det er ikke nået endnu. Det nårs aldrig, før du selv sætter bremsen i for fuldt. Det nårs aldrig, før du selv kommer så langt ud, at det ikke længere er nogen vej videre frem for dig. Men den vej er ikke nået endnu. Gud elsker dig. Han kalder dig til omvendelse. Han kalder dig til fornyelse. Han kalder dig til at begynde at prædike igen. Han kalder dig til at begynde at tale hans ord igen. Han genopretter dig og vil på ny sætte dig ind i tjeneste for sig. Du vil igen begynde at juble øh, foran Guds årsyn, og du vil få godt gjort alle de år, som du har mistet, mens du har levet et liv for dig selv. Bileam var desværre ikke sådan et menneske, som lyttede til Gud, han fortsatte med at gå sin egen vej. Han gik sammen med øh, Balaks rige mænd og gik op på bjerget for at forbande Israel. Han fik dog ikke lov til det, så Gud forvandlede hans forbandelse til velsignelse. Så han var nødt til at velsigne Israel. Selv i den situation, så var han stadigvæk ikke færdig. Når han ikke kunne få lov til at forbande folket, og kongen ville sende ham hjem igen uden penge, så fandt han en egen anden vej rundt. Og faktisk så fortæller Bibelen også, at Bileam, han begyndte at rådgive Balaks konge om at lægge fælder for Israels folk. for dem til at begynde at bedrive utugt, at leve i hår og lade urenhed komme ind i lejren. Fordi hvis urenhed og synd kom ind i lejren, så ville forbandelsen automatisk komme over dem. Og Bibelen fortæller faktisk om, hvordan der kom en, det sluttede alt sammen af med en krig mellem Israel og Balak. Og i den krig, der blev Bileam slået ihjel af nogle af Israels soldater. En trist, tragisk, endeligt, han oplevede i sit liv. Ganske enkelt, fordi han ikke ville lytte til Guds ord og vende rundt og gik ud ret i sit liv. Nøjagtigt det samme skete med Judas. Satan får i ham. Og Bibelen siger, at da han havde fået et stykke, gik han straks ud, og det var nat. Når Satan begynder at regere, så bliver det mørkt. Heldigvis, så er Jesus lyset, og han er kommet til denne verden som lys. Så enhver, som tror på ham, ikke skal leve i mørket, men have livets lys. Han elsker dig, ubetinget, fuldt ud og helt. Så hvis du vender dig rundt til ham og begynder at søge ham, så vil Guds kraft begynde at trænge igennem i dit liv. Lad mig få lov til at sige til dig her til allersidst, at hvis det er sandt, at det at handle imod Guds vilje laver en fast tømret vej, som hindrer dig i at vælge det, som er ret, så er det også sandt, at hvis du vælger det, som er Guds vilje, så kommer der også en fast tømret vej der, så det bliver lettere og lettere for dig at gøre Guds vilje og vælge hans vej igennem alle ting i dit liv. Og når du gør det, så har Gud lovet, at han vil velsigne dig, og alt hvad du gør, skal du få lykke til.